at komme i kontakt med mine følelser på. Fra den 6. til 10. august 2018 var 33 unge i alderen 15-25 år fra hele Danmark, ja, og en enkelt fra Tyskland, samlet til en 5-dages musikcamp, hvor de blev undervist i at strukturere, dirigere og i kunsten af at lave fri improvisation. Underviserne var professionelle musikere fra hele Skandinavien. Det er en improcamp med en masse unge mennesker fra Danmark rundt omkring, fra Esbjerg, nogle jeg studerer med. Til hverdag, og der er nogen fra Christiania, der er nogen fra Odense, og der er nogle lokale unge her fra Fredericia, hvor vi spiller noget improviseret jazz, vil nogen kalde det, bare improviseret musik generelt. Ingen restriktioner, man spiller bare, hvad man føler. En sidegenre til almindelig rytmisk musik. Gerne vil uddanne sig inden for musik, så skal man igennem det, om ikke andet. Og så finder man vel en naturlig interesse i det, fordi det er en af de genrer, som meget af vores andet moderne musik er sprunget ud fra. Og det er ligesom rødderne for al den musik, som vi spiller i dag. Så derfor er det interessant selvfølgelig at dykke ned i. Jeg startede i 4. klasse med at spille guitar i Middelfart Musikskole, hvor jeg har gået fra 4. klasse op til 3. G. Og så kom jeg ind på noget, der hedder Musikalsk Grundkursus i Esbjerg, og skal til at starte på Musikkonservatoriet i Esbjerg nu til sommer her, eller slutningen af august her. Efter jeg var på efterskole, så var det bare min helt store passion. Og efter gymnasiet fandt jeg ud af, at det var faktisk det eneste, jeg rigtig havde lyst til at lave. Det var inde over nogle andre ting. Skulle man læse medicin eller... Ja, det er noget helt andet, men jeg var lige inde over dem sådan, i tankerne. Men der var bare ikke andet end musik. Og da jeg så kom over på musikalsk grundkursus, fandt jeg ud af, at det også var interessant at studere det. At det også var spændende at dykke ned i alle facetterne af musikken, og ikke kun... Ja, det man selv sidder og spiller derhjemme. Jeg har været ude at spille en del rundt omkring. Spiller i et festorkester også. Se bryllupper og runde fødselsdage og sådan noget. Og små lounge-ting. Og så spiller jeg selvfølgelig en masse på studiet. Og for mig selv skriver lidt en gang imellem. Ikke noget, der er blevet til det store endnu, men forhåbentlig bliver det senere. Musikken har en stor plads i Elisabeths liv. Hendes musikeventyr startede på en musikskole tilbage i 4. klasse. Det betyder rigtig meget. Det er min passion, og det er min hobby, og det er nu også min uddannelse. Det er en måde for mig, og jeg tror for mange andre også, at komme helt ind i sine følelser, helt ind i sit følelsesliv, og der er fællesskab i musik også blandt mennesker, og det man kan finde, og også i den forbindelse med improcamp her, at det er en helt anden måde at snakke sammen med andre mennesker, nonverbalt, at man kan snakke sammen i musikken, og det er en helt anden genre at dyrke, som vi laver her. Det var 1000 gange med. Den lyd, du vælger at gå i gang med, det er en lyd, hvor du skal først til at fil rundt. Ja. Det vil sige, den kan du ikke lave kraftig fra starten af. Nej. Så hvis du skal være kraftig fra starten af, så skal du vælge en anden lyd. Men det var sindssygt meget federe, og lige pludselig, så sker der også noget, så er det noget helt andet, man lytter på. Fordi der er elementer, altså der er forskellige lag. Det bliver sådan fuldstændig ligesom, hvis noget er todimensionelt eller tredimensionelt. Okay? Lige pludselig så er der lag i musikken. Man ser lidt op til dem, fordi de er mestre i det, de gør her. Og det er interessant at få lov at arbejde sammen med dem.
at få en masse råd og tips til, hvad man, hvordan man sådan gebærder sig i det her felt. Jeg lytter til rigtig meget forskelligt. Primært i den lidt rockede verden. Fusion, jazz også, pop, folk. Det er lidt det hele faktisk. Jeg har en meget bred smag, hvad det angår. Vi har haft en masse hold og også lidt workshops indimellem. Jeg er på et hold med Anders Philipsen, som er pianist, som er vores instruktør. Og han har selvfølgelig fortalt os en masse om den verden, det er, hvis man er professionel til at spille improviseret musik. Og det har været meget interessant, fordi jeg kunne måske godt forestille mig, at det også var noget, jeg selv ville gøre, en gang, når jeg er færdiguddannet. Fordi jeg synes, det er fedt. Det kan noget. Så vi har selvfølgelig haft en masse sessions, en masse samspil med i den her genre på de hold, vi nu er. Og så har vi haft nogle workshops med de forskellige instruktører, der er her. Det har vi hver eftermiddag. Og arbejdet en masse med de genrespecifikke værktøjer, man kan bruge i den her slags musik. Improkampen sluttes om fredagen med en 3 timer lang koncert i Tøjhuset. Der spiller vi en koncert, hvor at hver samspilshold, hver hold, får lov at spille 10 minutters tid med et improviseret stykke. Og man bestemmer selv i holdene, hvad det er, man gerne vil lave. Der er jo mange forskellige måder at gribe det an på, og jeg er meget spændt på at se, hvad de andre også kommer med. Jeg har arbejdet meget sammen med dem, jeg er på hold med, men jeg er også meget spændt på at se, hvad de andre de kommer op med. Det er en anden. Måske har de en anden måde at gribe tingene an på. Der er en masse spændende mennesker her. Jeg har mødt en hel masse, jeg aldrig nogensinde har mødt før, som har den samme interesse for det her musik, som jeg har. Så det er jo både musikalske venskaber, måske forbindelser og kontakter, man kan bruge senere hen, men også venskaber, bekendtskaber, som vi har haft det godt sammen med i løbet af den her uge.